Du skal bare starte Q'en. Nej. Smid lige en lap, Jax. Prøv lige at høre, ikke også? Jeg har en idé. Det kræver bare lige, at hun unmuter. Hallo? Hvad så? Hallo? Jax. Hej. Er du klar på challenge? Åh, nej. Okay, for hvert game, vi vinder, ikke også, i e-sporten grind i dag, så donerer jeg en tus. No way. Er du klar på det? Er du klar på det? Der er no way. Så donerer vi en tus. Der er no way. Oh my god. Så vi skal grind i dag. Er du klar på det? Oh my god. Ja, det kræver så, at vi vinder noget, jo. Så det er ikke dagen at være dårlig på. Nej, så er det. Ja, jeg sidder stadig i smårøst, og jeg har det mærkeligt med det. Nå, så var det træk i vejer. Vi rammer toppen i dag. Nej, det kan ikke det. Nej, hvor er du varm, mand. Tak. Fedt, ja. Klar på. Ja, ja. Mega. What the fuck? Hvor er kransen, mand? Kransekagelad med dig. 6 minus 10.000. Altså, nu er det kun indtil kl. 22, jo. Så det kommer an på, om vi skal grinde rigtig mange games. Og det kommer også an på, om jeg har lyst til at spille rigtig mange games. Så nu må vi se, hvad der sker. Skal vi have sådan en fællessang, inden vi finder game? Fællessang. Krans, har du lige været her? Hvad er det mig, der snakker? Jamen, hørte du challenge? Nej, kom. For hver game vinder, så donerer jeg 1.000 kroner til Røde Kors. Så vi har bare vundet nogle games i dag, Krans. Det er nu, det gælder. Ja, for det er du. Det er free ladder points, og det er free money. Så hvis du er dårlig i dag, så går du ud over børnene. Jamen okay, så nu skal jeg skal lige vide, hvor godt jeg skal spille. Meget godt. Utroligt. Kommer pengene igennem min PayPal først? Du, du skal spille, som om at børn ikke får mad, hvis du taber. Jeg får ikke engang selv mad, bro. True. Skal vi lige lave en udtegn? Så det, du siger, det er 970 kroner, som Panini til Krans, hver gang vi vinder. Jo, god pris. Hvor mange games skal vi spille? 40. Ja, det bliver en tyr for dig, Jax. Jeg kan godt fortælle, at det bliver sådan 16-0-kampe nu. Det er ikke så godt. Når vi får en 15-0, så er du bare Jax i chatten, udopstegn GG. Hold kæft, hvor skal jeg throw nu? Det er dig? Ja. Hvis du throw, så er der børn, der ikke får mad. Yeah. Nå, lad os nu vinde game engang. Som sagt, chat, hver game vi vinder i dag på Isportal. Sammen med Anna her, der er du nær. Jeg er en tus til hendes indsamling med Røde Kors, eller i samarbejde med Røde Kors. Hvad så, Høbi? Kig bare alle 5 minutter i venten. Bro, er du klar til at lægge de første 1.000, Jax? Bro, der er en anden, der har birkenstok på. Hvorfor blev det? Okay, skal vi lave strat, hvor Krans ikke bliver, eller baiter jer, eller den, hvor han baiter jer? Det kan man få, vi vinder gamet. Kæft, der er en, der skal sidde og hygge sig i vent. Som en idiot. Jeg skal ikke i vent. Jeg skal ikke i vent, bare rolig. Skal hoppe som en idiot på rampen? Jeg stopper. I skal sige, at de snart er ved stigen. Nej, lige snart er ved stigen. Jeg bliver nødt til at spørge, men det er okay, jeg baiter jer. Vi passer over runden. En op i højden, hopper ned oven på hot. En i venten. To i venten. Okay, B-hop. Kommer ind af pistoler. Sindssygt, vi har bestemt. Kører I B? Ja. Der er en nede B. Hvad skal vi have? Så hey. En krans. Hey. Har plantesprit. En secret. Hvad så? Stand over. Nice. Du er... Krans, han bor i den vent, der gør han. Okay, tror vi, de laver lobby crunch, Anna? Hvad tænker du? Analytiker. Ja. Skal vi double nade rampen to første? Bare lige sådan... Lad os gøre det. Jax, køb en nade. Lad os bare stå og holde lobby. Stil, vi ved ingenting om chips. Det var ikke det rette skilles. Der er en mod venten. Okay. Står de bare klogerne? Jeg tog i skuddet bange, fordi fucking hovedet gik hjem foran igen. Der er en, der Kom Ampe. Vi skal jo ligge inden, hvad hedder det, fordi hvis de står med Deagle, så bliver bare dunket. Ja, vi tager vinduekontrol, okay? Du må gå single op. Jeg går ned til V størresten, Max. Skal vi lige have dig her, hvis du går ned og planter? Bare plant der. Plant til V. Det der. En i vand. En vand nu, og så en ramme. En single, en single. Der er et. Sidste mod single. Hvad hedder det? Hedder det ikke single? Snenkel. Så. Snenkel. Jeg skal simpelthen have bønnen, han skal 40 mig. Kæft, hvor er jeg dog. 9. 10. Sådan til chimp. 9 er en enkel. En er en enkel, nå. Jeg skal fandme have det der skidt med birkenstok på, mand. Lægger du ud på strippet. Ja, det er bare hurtigt ud der. Sidste mand hot. Okay. Jamen, det skal der nok. Nej, bare åbne døren, Anna. Ja, vel fint. Kom på hot. En hot. Nej, høj. Det er lobbykonsert, ikke? Jo, det er. Bagfra, de pusher bagfra, pusher bagfra, bye! Ikke. Klar, for helvede, ja. Emma, sidste døren. Han går mod hot. Udhot nu, men af Eko. Han er sgu da ikke lobby. Kommer han for ind på sin kadusen? Nej, vi vil se her. Jeg lobby. Og så her. Han kommer herop, den lille rotte. Hvad står det for? Nej, det gør han ikke. Hvordan længere reagerer på mig? A-side open mids. Nej. Nå, det er for fuck, vi trollede der. Nå, skal vi lige til ham ind i gaten. Lad os lige alle sammen nade. Første man nade, der er resten nade, der er bare direkte gate. Og så går vi videre og ligger udenfor smokes efter, okay? Jeg kommer til at tilt så meget. Nej, jeg bliver blokket. Blokker sådan lidt de mongoler, der står der. En nedsight. Fuck. Der er en ramme. Jeg fatter. Jeg fatter hat. Hvad er du? Jeg er bare kommet. Ja, jeg kommer ud og ligger etteren. Vi sender bare jer to ned, så går mig og Jax rampe, okay?
Ja, men han er fucking af ved rampe, altså. Vil du close skaterne? Stadig af ved rampe. Ja, så må jeg svinge først her. Vil du skal vi prøve under høj, eller? Jeg tror, det var Wolvings. Jo, du må da med en tage hvis de har tre en dag, mand. Fem er lægge nice, det der dude. En rampe, en under. En op i højen og lige over gaten. Shit. Kom igen, oh, kom igen. Sorry. Hvorfor sidder han der og åbner kasser, mand? Harry. Ludoman. Svensker. Svensker? Svensker. Yes. Svensker. Skal vi bare lægge udenfor Smokes hurtigere, så løber jeg og Anna ned hos Secret, og så går I tre andre klar til at komme ind af, så laver vi sådan, nej, rampe faktisk. Du er også Ludoman, Dirk. Jeg lægger bare etteren. Hazard spil. Og så bare kom ind og tage lobbykontrollen. Jeg er lidt late, Smokes. Jeg pusher rampen, men AV. Jeg bliver simpelthen ramt den. Så hvis vi flasher ud og dobbeltpeaker. En garage. Jeg rammer ham to gange. Load op. Vi har to nede. Lad os spille lidt langsomt her. Der er sådan AV på rampen. Ja, vi chiller. Vi er klar til at rappe. Jeg tror, vi skal ind og rappe af her nu der. To be fair. Jeg tror, de har en hernede. Ja. Spørgsmål, hvis der er en close hotten. Special gate her. Åh, han er... En close hot, ja. En CT. En CT. Sweet. Nice. Han er kommet ind gate her. Der kan være en. Jeg ved ikke, hvor han sidder. Jeg ved ikke, om han sidder side eller... Jabron kommer op i højden nu. Der er en frampe her, der kommer til mig. Jeg tror, han er høj. Du er under høj. Kig kompe. Jeg tror, der er en AV der. A-side. Hvor er han henne? A-side? Kan du bare komme rampe? Bare med clear. Det er hvem, der er en nede. Jamen, der var en, der skød mig nede, ja. Kolde den, ja. Så lad os være grundtaget igen. Ja. Står oven på hot. Hvad? Skal han 52? Pas på med at overtænke callet. Bare kom op på Stine, i det du skyder ham der, fordi der er blevet callet, han er nede på sider, jo. Den ene og den anden er jo callet secret, så det er bare sådan... Bare kom hurtigt op der, Jay, så du kan stresse dem, fordi så er andet 100 B fået killet, for hun skal holde 10 vinkler, jo. Ja. Han smuk ramme den her. Åh, nej. Jeg shit med hvide. Jeg ved ikke, hvor han er. Ja, jeg er bare rød. Der er en close, Oh. Main. Sindssygt grønt. Mere 24. Josh, jeg har en drøm. Nå, klamydia. Det er kommet tilbage til dig. Try and smoke. Spørgsmål, om vi skal lægge den under hans foran døren, og så kom lige i venten, eller om vi skal gå med rampe. Hvad tænker du, Jax? Skal jeg åbne døren, så lister du ud hot, så kan du være, han kigger mod mig. Skal vi prøve? Hvis vi smider smoken her, så faker vi løber derned. Kan vi det? Vil du ned ved, eller hvad? Lad os. Okay, jeg åbner nu. Hvor er han henne? Ja, oppe i højden, tror jeg. Jamen, han sidder der hver gang, det er over i det der fucking hjørne der. Skal vi tage et, lad os lige tage et MAC-10 rush rampe her, den plejer virkelig hver gang. Bison B. Og så bare, ja, jeg kan lide det. Bison B virker hver gang. Han har jo stået close rampen hver runde. Han skal bare have en flash i hovedet, ham dernede på flasher. Så er vi igen. Close, stå tøj. Nice. Og slet du heller for to. Det er fint. Vi skal ned, under høj. Skal hurtigt ned, der bliver smukket til single low. Han er bare Nora. En outside! Oh fuck! Single. Dum, han har fart på mig. Hvordan er det, det der? 79. 20 HP bag side. Hold en bolle. Okay. Fuck, de har mange næse, mand. Jeg prøver lige at komme ned vent hurtigt. Bare lige for at lave lidt Det virker ret godt det der, det var bare lidt træls, jeg fik to. Så vi bare lige de der tre smokes outside, og så komme ned. Nok en close udenfor. Ude bag rød måske. Nate er rød. Ude bag blå døde. Jeg har hele ventrotationen, hvis I bare kommer ned secret. Mangler bombe. Ude bag blå. Tag bombe. En garage nu. Garage. Sum. De er nok nede på rammen. Nede på 100 B. Skærm, der er garage der. Nice. Byt jo. Nice. Sæt gate døde. Jeg prøver at åbne dobbeltdør her. Gate døde. Nice. Synes, de burde være rampespillere. Det er på space side. Nej, fuck, det var dig. For helvede. Du skal komme mig. Han er altså single dør. Er det bare en John Saber fra hans side af? Nej, jeg vil se ting. Jeg skal lade stræbe ham, mand. Han skal finde dig. Nice. Få af en. Fuck, Jax, du bliver mig også. Chok, dengang du kom ud den der. Lid chok. Lille building. Jeg har været blå her. Der er ildebrand. Sygt. Jeg tror også, der er en tæt gate her. Kan du huske mig? Jeg skal også lidt uheldig. Ja, du. Hop op. Han er glad for det putte city nu, der. Skal jeg lægge en 3 her før? Hvor er der? Spændende. Var der ikke en skudvendt? Indvendt den. Jo, indvendt den. En ned. Indvendt nu. Bang.
Rampe, højre rampe. Mave. Sindssygt. Den der til single. Tænk, når der kommer en bagfra. Sygt, bare lige med at holde bagfra, jeg holder med den så. Der er tre oppe i dig. 3. 2. Rampe dog. Eller vent den før. Ja, shot. Der er en til vent. Så gå nu, kom nu ned igen, mate. Hvorfor står der MILFs? Det har jeg bare gjort. Hvad? Du kan selv ændre, hvad der skal stå. MILFs. That's funny. Så var det. Hehe. Anna, hvad stand er din gamle dobler? Fælles godt. Den er sammen slidt. Ja, okay. Okay. Den er factory new. Den er kraftig med slidt. Jeg har stadig svinget på, jeg skal nok prøve med at komme med et modsvar. Det skal jeg altså ikke sidde og øje på det der. En anden, der har født dig. Heller ikke mig. Jeg er min bror. Ja, okay. What the fuck? Rul nu, ikke? Død bag blå. 3-2 nu. Armt. Okay. Ja, der var dobbelt eller smuk. Jeg kalder mig mega. Jeg er på i. Ja, prøv lige vent. Jeg laver lige det hjælpe. Lad os jo høre der. Nej, 2-2-2. Øj. Lad mig død. Eller rampe død. Hvor er vi hen? AC ikke død. Nej, ned. Jeg har skudt en eller anden AC. Hvor du instant, Anna? Skal der for, at vi laver så clean runder lige nu? Det føles så forkert nok. Ja, bedre. Ja, skal lige se, hvordan du åbner døren her. Okay. Jeg har faktisk gerne lært, hvordan du sætter den dør. Skal ikke tænke, at jeg var fuld. Nå, du er fuld? Ja, har du gjort den? Det ved jeg ikke. Nå, okay. Nå, det er ikke fordi, du fortalte den. Nej, ikke lige nu. Der er nok nogen, der tjener dig, okay. Men jeg tjener i hvert fald Discord, og sagde, at jeg kunne ikke åbne en dør. Lås en dør op, så kom ud og skal den ud. No på hot. Jamen, jeg bliver dinget selvfølgelig. Hvor må han AUG, man? Er det ikke Call of Duty Warzone? Kæmpe Warzone-våben, det der. Der er ikke nogen, der gider at stemme. De har smukket to gange ramme. Du bliver røde. Nej, der er en secret, men... Skal den have her, tror jeg. Kære om på her, den er. Fy for fie flash. Åh, altså, så stikker jeg. Okay, vent. Nej, fedt. Ej, hvor er jeg sulten. Ja, for mos, man. Oh, who are you trying to eat? Du har ikke godt at spise mæggen. Jo, mægget du den. Du skal bare have en salatkrans. Enig. Ja, jeg skal bare en krans i kage. Bay Blue, men du hører også bare lige... Han har kraftig med inside arm vision der, han sprayer fucking ned, som om han er mand ham selv. En om på hot. Nice. Spil i hovedet af ham. Vi klarer, han kommer om secret om 5-4-3 minutter. Ja, han er ligesom... Han pusher hot. Åh, shit. Nej, der. Undskyld. Åh, fuck. Han er søst instant, ham der. Ramte jeg ham lige. Ramte ham? Ja, du ramte ham. Sindssygt. Cheat hope. Og så bare det gjorde en klor ind i hovedet. Kom og pusher ham. Jeg står også helt til vent. Ja, Lou. Jeg kan bare få smidt smuk, hallo? Nej, hot. Han er jo... Nej, var det ikke gate? Nej, hot. Så er det bare nede vent her, der. No. Yo! Hvad kigger han ikke på din flash, eller hvordan blev han ikke ved? Så mig anede, vi skal også bare hjælpe rundt den der, men... Nej, ikke ved? Det har vi den bare. Der er græns. Nej, jeg var ikke ved. Jeg synes også, at min... Altså, når jeg ser en flash sådan bag mig, så bliver jeg bare hvid ind til 20-23. Når jeg smider ind, så virker den aldrig. Det lyder som et godt år. Hvorfor? Nice. Er du hvid hele tiden? What the fuck, racism? What the fuck, what the fuck? What the fuck, Spritty? Skal du ikke sige sådan noget? Ikke på den måde. What the fuck, Spritty? Nu er hvorfor jeg... Så måske tænke på en anden måde. Så jeg forstår det godt. En høj. En Hvad er sådan? Hvad fuck er det, jeg siger, mand? Hot! Anna, du er ikke råd. Kan du finde noget mange? For hovedpinning. Jeg er bag høj, mand. Kommer en eller krotte her lige mødt, mand. To hot. Fy for helvede. Ja, du behøver så ikke skyde efter mig. Hold op med det. Hold op med det. Jeg kender det lige. Der er altså udenfor. Bag røde. Ej, det er mig, der er gang! Jeg skal ud af det. Han er halv HP. Jeg var der 60. Ind i gate, ikke? Jo. Jo. Kræftet mig fandt, der var... Voldsomligt. Ja. Ikke gate. Eller en af græsen, hvis vi sidder på navet. Fik jeg mig også et. Hvad er græsen? Vanvittigt. En main eller bare gå. Nej, han er lige under. Skade ingenting, tror jeg. En main. Eller hvad? Skade 27. Jeg kommer til ham, der er i. Det er to. Jeg har et carry i dag. Det kan vi lige. Så er der en hot nut eller noget. Det synes jeg er mærkeligt, at han var med Victor. Pizza time. Og så søger jeg ned i venten. Jeg hader den der fucking hold. Fy for helvede. Fy for helvede. Jeg har 10. Eller 14. Jamen, vi sætter sgu ned i dag. Jeg har 16, har vi. Det er tykt. Jeg fik den lige i munden, den er gul.
I am dead. So dead, Omega Lava. Roommates. Du går med. Og de er bagfra, bagfra, bagfra. Lobby. En mere. Teammates. En bakke, eller hvad? Jeg er sikker på. En close sit til vent. Han close til gate nu. Jeg tror, der var en, der hoppede vent. Jeg ved det ikke. Ellers så sov jeg. Vent er i hvert fald ødelagt. Det skal være sygt lidt at sove. Au, min fødder. Hvor brænder det hende i min fødder? Hold op med det. Det er også lidt røg. Hvad? What the fuck er der lige sket? What the fuck? Hvad nu? What the fuck? Hvorfor står der 35.000? Yo! Fra hvem? Hvorfor står... Jeg kan ikke se det. Prodigy, hvad din fucking... Yo, Prodigy, du har smidt 25! What? Men hvad? Pause lige. Let's go! Pause, mates. Så lige pause. Oj. What the fuck? No way. Oh my god. Yo, man. Det kræfter med manden, det der. Let's go, chat. Vi kommer da i hvert fald til at ende på sådan noget 50.000, ikke? Er vi det? En venner. 25k. Hør her, nu lander du på Rådhuspladsen, og så køber du resten af København. Fodboldspil. Hvad? Jeg vil gerne med rotations, eller bare side med. Det går med ramme, jeg forstår det. Rotation. Åh, oh, mine øjne. Flash en af. Ej, jeg har set med bleg. Udhot. Hvem død? Der var en med ud, to ud. Close side, tror jeg. Ud døren også. Sygt. Nej, for fanden. Jeg kan ikke lobby. Jeg er nice ham, jeg er så nice. Der får han skåret med brydekniven, men... Har det lækkert, der er Anders sammen med dig, bro. Hvordan går det med babymor? Er det en eller flash? Jeg har glemt at tage min pøllegun af. Det har du kraftigt, vi gjorde de sidste to dage. Men... de sidste to dage, men... Jeg tror ikke nogen, der husker mig på det. Jeg prioriterer pøllen over alt andet. Du skal bare få dig en havl. Så skal du have putte den på. Yo, what? Jeg blev skudt inden for... Noget uden for os. Orange der. Close med en, tror jeg. Oi. Kan ikke lige. Ja, en med klus. En med klus. Ja, jeg ses noob. De tyrer fandme dem her. Fuck, sprit, jeg løber bare med sådan en fucking warzone. Vil du prøve igen? Warzone-vapen. Feels dank, man. Jeg synes, det er en af de dårligste i warzone i hele verden, man. True. Rul nu, jeg har ikke movement i dag. Jeg opnår ikke bevægelse. Død udenfor. Ej, jeg tror ikke, jeg er rushed. Kom på gate, du. Jamen for helvede, jeg reloader! Så er det dig, Anna, nu. Jeg beater. Han gider ikke lige svinge. Skal jeg lage til ham, eller hvad? Nej, nej, nej. Altså, jeg har lige skudt ham, der gik under høj. Skal jeg mod rampe? Men er du sikker på, at du er en høj? Udhot? Jamen, han er død under høj, jo. Sidste var mod rampe. Ja, nice. Det er da som, du sagde, der var en høj. Nej, nu har jeg ikke min gode character med, mand. Kan du fatte det? Kan du fatte det? Sorry nu. Pas under. Hurtig her på gate igen. Flash gate væk her. En hurtig gate igen. Der er to mere. Til flash. Sygt, en mere. En mere. Jaaa. Måske. Ja, ja. Okay, den gate. Ja, er han inde igen? Han er død. Han er død. Puck. En rampe. Spiller Dota 2. Jeg har ikke nogen sound på. Bare jøje, hvor hun er lidt tyk i dag. Jeg skal da fucking mærkeligt i aften, chat. Jeg skal på Crazy Daisy med Emil Lange. I fucking års. Det var ikke engang, de havde en Crazy Daisy. Det er fandme god gaming, der med, hvad så? Jeg sidder ved at tude og ryste, jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre mig selv. Altså, hvad fuck? Helt sæt nix. Jeg har ikke nogen volley. Et hoved ryster. Nej. Jeg ryster også helt. Det er fandme gulv. Okay, løbemand sprinter. Jeg er bange for, at de kan bage røde her, tager jeg mig fuldstændig, hvis jeg var nede. Bage ned, tror jeg. Ush. Et til bage røde eller sådan noget. Jeg hopper ned dæmonen her. Kan du flash okay? Flash over garage her. Skal jeg få flot med 12-årige? Så er det fordi jeg hører i min lange til en torsdag. Han er formentlig billigere om torsdagen, end han er om så mange andre dage. Jeg kan se gale lige om nat. Ja, klar. Så fordi de holder torsdagsåben. Nej, prøv at høre ham, han synes den største rot, han kommer bag rampe nu. Nej, han kommer gale, bare roligt. Nej, nej. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, en halv, 0, nu. Han stod godt nok i dabbet i 100 år ham nede. Jeg prøver lige at holde ham, der hopper gate med rimelig stående. Og jeg lige dropper min AK til Jax, for jeg kan købe pølse M4. Ej, det var ikke særlig smart. Nej, men jeg er bare gavmild, altså. Sådan er jeg. Så jo. Fucking movement, mand. Hvad siger så? Movement guard. Lægge vinduer. Åh, jeg er ude fra hulen, mand. Er de udenfor? Nej, jeg er ude. En op og eller en op og sig. Jeg ved faktisk ikke, om der er noget. En op på CTA. Så er der også andet noget. Så er der Dune of Doom. Hey, kom op! Jeg kunne se hans hoved. Hallo Jack, skal du komme herop? Okay, Anna, du kommer herop. Kom lige. Boost. Sidste shield nu. Okay,
mand. Det var bare spild tid. Kan vi hoppe i queue med det samme? Ja, skal vi det? 24 hotscore. Jeg kan få noget at spille CS. Hallo. Hvad er det for en lyd? Hallo. Bare queue jokes. Kan vi få dem på dansk? Hallo. Jeg får søst 8 elo for det her, men hvad så? Nej, en i gruppen, der er offline. Hold kæft, hvor er det godt. Er det mig? LOL! Nej, det er ikke mig. Det er sgu de samme igen. Yes. Hvad så?